Hej med jer, og velkommen til Marketing på Farten. Marketing på Farten tænker du nok, hvad er nu det for en fisk? Det skal jeg nok fortælle meget mere om senere hen, men faktum er, at jeg sidder her i min bil, som i større og større omfang danner rammer for mit kontor, mit arbejde. Det giver mig nogle muligheder for at komme lidt rundt, fordi det jeg sidder i her, det er faktisk en camper. Så det vil sige, at jeg har arbejdsplads og lidt forskelligt her om bagved. I dag der har jeg egentlig et møde sammen med en god kontakt, en god ven, som ligesom mig også er selvstændig og relativt ny i det. Vi havde sådan en dag, hvor vi lige skulle have lidt sparring og inspirere lidt og egentlig bare snakke lidt marketing, nørde lidt ned i vores forretninger. Og i stedet for at sætte os derhjemme på et kontor eller i køkken et eller andet sted, eller hvad vi nu kan finde på, jamen så er jeg begyndt mere og mere at tage folk med på en lille tur. Nu har vi muligheden, og vejret altså småt begyndt også at være med os. Men nu kører vi ud og henter ham. Så må vi se, hvem det er. Og så ser vi ikke, vi får en god og en lidt anderledes dag. Men følg med og se, hvad der sker. Vi ses.